skulle jeg tage dig med? Jeg er en rockhat og en fanatiker. Okay, bevis det. Rock! Så du er en fan? Okay, du er med. Ja, men hvordan kommer du forbi Pansy? Jeg har øjne indenfor. Hallo? Jeg bliver forsinket. Hvor er du? Film begynder når som helst. Jeg bliver nødt til at snige mig ind ad bagindgangen. Du skal ringe og fortælle mig, hvor Pansy befinder sig. Det er en aftale. Og husk nu, at alle mobiler skal være slukket. Det er en aftale. Kæmpe skærm. Hej, skatter. Hvor er du fine træ, Skal du kvittere for en levering eller noget? Nå ja. Han er på vej mod varmeudtagelsen. Kig, afbryd. Han er på vej mod dig. Jeg håber godt nok, du får mine beskeder. Ups. Du venter lige på Gylders opringning om Pansys position. Sådan ja.